Hej alle sammen, i dag vil vi gerne fortælle om organiske strukturer inden for organisk kemi. Vi har alkaner, alkyner, cykelalkaner, og jeg vil sådan starte med at fortælle om alkaner. Den måde alkanernes struktur kan se ud på er repræsenteret i forhold til de her forskellige strukturer. Der er 3D, hvor der så er en billede af hexan. Så er der kompakte strukturformer, hvor de så kan se sådan her ud. Og så er der, skeletstrukturformen, hvor der bare kun er streger, der er vist på formlen. Alkaner har 109,5 vinkler imellem, og det hjælper så med at give dem sådan fri drejelighed, så de kan rotere ret meget. I forhold til navngivelse, så er det, at de slutter med AN. Det kan vi se. Et eksempel på det kunne være i forhold til metan, så er der etan, propan, butan, pentan, hexan, heptan osv. Så har vi i forhold til deres strukturformel CnH2n+2, hvor N er så en placeholder, så hvis nu du har angivet, hvor mange carbon du har, så kan du nemt regne dig frem til, hvor mange hydrogener du har. Så hvis du havde eksempel 2 carbon, så kunne du sætte det ind her, og så har du også N, som i stedet for N er nu 2, så 2 gange N, som er 4, plusset med 2, som er 6, og det giver så etan, som så har C2H6. I forhold til kemiske egenskaber, så har alkaner generelt den her regel, som man siger, hvis man har en række stoffer, som er opbygget på samme måde, vokser kogepunktet med stigende molekylform større. Det betyder, at nu længere en carbonkæde er, nu højere er deres kogepunkt samt smeltepunktet. Yes. Så jeg skal snakke om alkyner. Så alkyner det kendetegnes ved, at der er mindst én trippelbinding. Så yes, alkyners generelle formel det er den her, CnH, parentes 2n-2, og her, som Napa sagde tidligere, er N stadig pladsholderen for det antal carbonmolekyler, der kommer til at være. Og her har vi alkyners forskellige strukturer. Vi har den 3D-struktur, den kompakte struktur, og der er ikke noget skeletstruktur i den her. Og alkyner, det har stadig en vinkel på 109,5, men når det kommer til trippelbindingerne, så er den 180, for at det kan være mere stabilt. Yes, og som man kan se her, så har alkyner ligesom en vinkel på 109,5, når det binder sig sådan her. Men det bliver så 180, når det er, at den binder sig til en trippelbinding, fordi så vil den bare være lodret. Yes, og så alkyners kemiske egenskaber, det er, at den har et lavere smeltepunkt end alkaner. Og det er fordi, at dens hårde struktur her ved trippelbindingen, det gør også, at den er sværere med at pakke sammen, modsat til alkaner, hvor det er meget mere fleksibelt i det, fordi det har kun enkeltbindinger. Så derfor, den her kan pakkes tættere end alkyner, så derfor har alkaner også højere smeltepunkt end alkyner. Ja, og i alkyners trippelbindinger, så findes der en sigma-binding og 2 pi-bindinger. Suffiks er yn, og vi har nogle eksempler med her, som er den første metyl, den har vi streget ud, fordi at den har kun én carbon-atom, men det kræver 2 for at danne en alkyn. Så derfor har vi taget den fra. Og så har vi etyn, som har C2H2, og propyl, som er C3H4. Jeg vil snakke lidt om cykloalkaner. Og kendetegnet ved cykloalkaner er, at de sidder i en cyklus. Altså, det er det samme som alkaner og alkyner, men når der kommer cyklo foran, så sidder enderne sammen. Så i stedet for at være en hydrogenbinding her til sidst, så vil den så binde sig sammen med carbonet til at starte med igen. Ja, det leder så til, at formlen den ser sådan her ud, hvilket er det præcis samme som herover, men fordi at vi har fjernet de 2 hydrogener, så er det ikke et +2 til sidst. Her har vi nogle forskellige modeller og strukturer af dem. Der er en 3D-model, der er en kompakt model, der er en skeletmodel, og der er en udvidet strukturmodel. Så præfikset for cykloalkaner vil jo så være cyklo, hvilket betyder cyklusen, og det kan man så se i det her tilfælde, men på grund af, at det kræver minimum 3, for at man kan lave en cyklus, fordi ellers så vil det bare være en linje, og så vil det være en helt normal alkan, så kan vi ikke have metan eller etan, fordi der kun er 2 carbonbindinger. Men så kan vi se her, at propan, det kan vi godt, fordi der er 3, og så følger vi den her formel, hvor det er, at det så er 3 carboner og 6 hydrogener. Cykloalkaner og alkyner, det kan være begge dele. Det kommer an på, om der er en trippelbinding, eller det kan også være alkener, hvis det er. Det kommer bare an på, om der er en binding eller ej.
Men de har generelt et højere smeltepunkt end både alkyner og alkaner, fordi at deres struktur gør det mere stabilt, og de kan ligge mere sådan kompakt. Ligesom alkaner kan ligge mere kompakt end alkyner, så kan cykloalkaner ligge endnu mere kompakt end det, og det gør så, at smeltepunktet det er endnu højere. Cykloalkaners. Ja. Filmer du? Hej, og i dag vil Hej, og i dag vil Hej, og i dag vil jeg gerne fortælle om de forskellige jeg skal lige have en fælles. Hell no.